Så lige. Træk hånden frem. Sådan her. Så har vi også det her. Som morgenlund her. Nej, rundt på stedet. Så. Så. Nu klarer jeg det. Rigtig godt. Det er næste her, det er vagt. Ved I hvem det er? Vi prøver det her med op. Når vi lige på højtaler, så I kan gå med. Hvad fanden er det, jeg snakker med? Ja, det er så skidt det. Flotte den over her var fast. Så I kommer I bare ind, så skal I se, hvor I kommer i. Ja, kom lige ind og din gas. Og hvad er der lige Lotte her til Line? Jamen det er det samme. Jeg ser lige Lotte her. Nej, det var det ikke nogen, der sagde. Vi har Kjeld Damgaard med musik. Den er jeg. Det var sgu ikke noget for det. Så har vi Anne-Lie. Den hedder Blue. Og Blue, vi har der. Dennis, kan vi lige få det i Skotland? Kom, Skotland. For helvede. Det skal være mere anderledes. Kom, kom. Ja, kom. Bare super og med. Og så skal jeg jo trykke penge. Det er her på smarte. Kom nu lidt mere. Det var næsten helt for. Kom, hold lidt frem igen, kom. Ja, sådan der. Kom. Godt. Det er super, der er bare super. Det er super. Som overhovedet muligt. Det kan jo gå fra for fanden. Ja, sådan der. Skidegodt. Så er det lige en lille bussepaus. Det popper. Så, Anne-Lie, så skal vi se lidt med Pluto her. Ja, det er lige der, værset rundt på volden, og det er Skotlandstrafik. Det smiger ud i transpanden. Så kan de nu lige få bagbrændt lidt ud på musik. På Pluto var det der. Det kan jeg huske, at de navn. Kan de så lige rette dem op, frøken? Så de bare ikke afbenet. Bare den der. Skide godt. Sådan det. Ja, så. Det spiller over. Her kan vi jo vælge gammel til. Ja, her er bare lidt op. Det er fordi, jeg er ikke imponeret, fordi Anne-Lie har her. Han er sådan lidt målår. Jeg er ikke forstået, som jeg er.
Så er det skrålandstødning. Skrålandstødning. Det er så fedt udtryk. Kom over til siden. Så skal jeg fortælle en lille pigfrø. Næste gang de skal til ridestævning, ikke? Så er det lidt rappe med, hvad det er sådan her. Det er bare med barmen. Og så lige trykke lidt med hænderne, og så... Jeg tror ikke, husk nu. Kun hvis det er en mandlig lommer. Anden, det giver minus. Køser de op der. Jeg har prøvet for mange gange. Så. Kendte, så skal vi se her. Changement. Changement. Det er sådan nogle gadregner. Sådan det. Har vi lige fundet godt hjemme. Og så tæller vi laver 3'er. Så laver farven lige her til siden. Så siger vi 1, 2, nu smider vi. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og noget, hvor vi skulle rundt med. Nej, kan I lige gå hen over det, og vise børnene? Kom. 1, Norge, kom fremad, kom. Ja, skide godt. Ja, sådan der over igen. Og chancemang, kom. Du har hørt det. Det er simpelthen, hvorfor skal du blive det der? Jeg kan godt have lidt værksel. Nå, Amelie. Jeg har hørt lige det. Hvad er det? Nej, hvad er det? Kom lidt frem. Lidt frem. Lidt frem. Og lidt tilbage. Og lidt frem. Og lidt tilbage. Ja, kom. Kom nu fra hele tiden. Sådan der. Og så skal den bare have fuldt skide småt igennem. Kom nu, så kom i starten. Ned, og så bare med barn, og så lige trykke lidt til. Kom. Det kan være, at jeg har lidt mere i den her. Ja, lige prøve lidt. Så er det 3 pauser. Og så ret en kraftstille med ryggen den her gang. Ja. Jeg er skåret igen. Og jeg skal ikke godt gøre for noget. Kældet for pokker. Vi er jo travlt, ikke? Jeg er godt. Pokker dig ikke. Nå. Lad vi lige få Pluto og Pluto herinde på Amelia-linjen. Og det var lige her, det var. Stille. Så kan de lige vente nok, som er lige står. Så skal de jo have side kender, og så prøver vi at side. Kom der. Ikke tak, der er men min der, hun er over det. Kom der. Ja. Jeg synes, vi skal give os nogle bollier med stor hånd. Og det var fri travlt. Så kigger jeg lige over på far her på vej ud. Er I klar? Anne, vi går mest op i dig. Kom der, han tror ikke.